Hej alle sammen, og velkommen. Hold kæft. Skal vi ikke noget bad? Nej. Hej alle sammen, og velkommen til den her En Dag Med Os 2. Ja. Yay. Der har vi en gæst med. Og ja, kom op. Ja, vi har Hjalte Bang med. Link i beskrivelsen til hans Instagram. Ja. Ses. God dag du. Okay, nu vil vi lave en crossbar challenge. Ja. Så, ja, se med. Okay, Hjalte starter. Okay, nu er det Askers tur. Woo! Okay. Så er det Anvis tur. Ja. Så er det Hjalte igen. Så er det Bennika. Woo! Ja, det står 1-0 til mig, og 1-0-0. Nej! Nej, hvor du heldig! 1-0. Okay, så er det Hjalte igen. Så er det Bennika. Jeg bliver også rundkørt. Ja, okay. Så er det Arnvi, hvor det står 1-1-0. Mig og Arnvi. Ej, et afbrætter for Arnvi. Okay, det er det Hjaltes sidste skud. Okay, så er det Bennika. Sidste skud, Bennika. Ja! Ja, den blev udgjort. Okay, så nu skal vi jo gå op på stranden. Ja. Det er ret varmt. Bennika har taget shorts på. Og de er lidt store, og det er fordi jeg ikke havde nogen selv med, så fik jeg låne til at hjælpe. Fordi jeg er en guttermand. Ja. En rigtig guttermand. Prøv lige komme med, Asger. Okay, du sidder som en lille sag, men jeg skal lige have en stor af. Havfru, mener jeg. Men jeg kommer nu. Man kan ikke se på. Jeg ved ikke, om man kan se på kamera, men jeg kan godt se det lige der omkring eller sådan noget. Prøv at være lidt tættere på. Kan du ikke se det? Hvad? Kan du stadig ikke se det? Prøv at kigge lidt. Okay. Det er lige der, hvor jeg peger. Du se der. Du kig. Ja, lige der. Prøv at kigge ned på bunden, så. Kan du se det nu, eller hvad? Kan du ikke se det? Nej. Prøv at kigge tættere. Okay, jeg ser det. Jeg ser det. Jeg ser det. Ja! Fuck, hvor er det... Så, fuck dig, Hjalte! Fuck dig, Hjalte! Til videoen!